er som bekendt enkesæde, eller var enkesæde til Hindsgavl. Det blev bygget i 1857 af en meget kendt arkitekt, der hed Herholdt. Herholdt har bygget hovedbanegården i København, Nationalbanken og andre meget kendte ting, så det var jo en kompetent arkitekt, den daværende kammerherre på Hindsgavl, bad om at tegne Grimmerhus. I 1857 blev det som sagt bygget, og det var fordi man også ved dengang ville sikre sig en eventuel enke, et værdigt bolig. Og det blev jo ret hurtigt efter kammeren havde bygget det, der blev det sådan, at han dør 1858, og enken flytter sig herned og bor. Det var en stor bygning for en enke, for en enlig dame, kan man også sige. Men på det tidspunkt havde man jo ikke så meget problem med personale. Der var jo en del at tage af, så det, der drejede sig om for kammerherren, var vel, at kammerherinden skulle have en værdig bolig at bo i. Og det blev så til familien Bassefønses boliger i nogle år. Enken bor her ikke så længe, hun dør her på Grimmerhus og bliver så bisat herfra. Men familien boede her fortsat i en del år. Og det fortsætter og skifter ret meget. Der er blandt andet en general Kaufmann, der er født med en, der er gift med en datter på Hindsgavl, som boede her en del år, men vel nok mest brugt som sommerbolig. Kan jeg også godt sige, at bygningen var jo ikke så egnet til vinterbolig, men mere som en sommerbolig, hvor man også på det tidspunkt brugte meget at bo i København og havde boliger derinde. Da slægten fra Hindsgavl holder op med at bo her, så får man jo det problem, at hvad skal Grimmerhus så bruges til? Og så sker der det, at hele Hindsgavl bliver solgt til Middelfart Kommune, og hvad der hører til, blandt andet jo så også Grimmerhus. Det sker i 1923. Hindsgavls slot blev ret hurtigt solgt fra, da man fra kommunens side ikke rigtig kunne finde anvendelse for det på det tidspunkt, den store bygning. Men man bevarede de boliger, der var rundt om i arealet. Så blev min far og mor opfordret til, at den daværende borgmester, Elert Nielsen, om de ikke kunne tænke sig at flytte ind på Grimmerhus og bruge det til pension. Min far og mor boede på det tidspunkt i København, og synes jo nok, det kunne være en spændende opgave at tage op, men afviste, da de mente, at det var for stor en opgave at tage på, da det jo ikke så godt ud på det tidspunkt. Min far og mor siger altså nej til den henvendelse, der kommer, men borgmester Jørgen Nielsen lå sig altså ikke affærd, hvad det gik. Hvad det angår, så han forsøgte videre. Og til sidst siger min mor og far ja til at komme og overtage Grimmerhus på kommunens betingelser på det tidspunkt. Og så flytter de ind 1. maj 1925 og finder ud af, at det kunne bruges som pension. Samtidig sker der jo det, at for første gang i hele, kan man godt sige, Grimmerhusets historie, blev der pludselig adgang for byens borgere til at komme indenfor. Det her har man jo ikke haft til at selv før. Det var jo et lukket område, privat område, hvor man ikke kunne komme ind. Man kunne ikke engang gå hernede ved vandet. Det var simpelthen herremændenes, og det var deres område. Men nu blev der så sagt lukket op, og det er jo klart, at det var jo noget af Middelfarts borgere, blev meget glad for, at man pludselig kunne se, at nu var der her noget, der ligesom hørte mere byen til. Så gik der nogle år, og det viste sig, at den idé, som nu er, de fik dengang, den var jo god nok, for bygningen blev jo anvendt, og der kom mange gæster, og der kom ikke mindre gæster, da man skulle til at bygge den gamle Lillebæltsbro.
som jo, som alle ved, blev indviet i 1935. Det gav mange turister til Middelfart, og det gav mange turister til Grimmerhus. Der udvider min mor, min far dør i 1928. Han dør pludselig af en blodprop, og mor står på det tidspunkt så alene med to mindre børn. Men hun gik på med krum hals, fortsatte den opgave, som hun var begyndt på. Og det har jo så vist sig, at det blev indrettet, som vi synes var bygningen værdig. Jeg må også lige fortælle, at det, der var det store problem, da de overtog det, det var jo, at bygningen var totalt tom. Der var intet på Grimmerhus, da far og mor kom. Alene det gør jo, at det er en stor opgave at overtage et hus. Det kan man jo bare tænke på i dag, hvor der ikke var spor i nogen af rummene. Intet var der. Der kunne slet ikke være mere tomt. Det har nemlig vist, at en del af indboet i årenes løb var blevet solgt på auktion. Og hvor det så kom hen, ja, det ved jeg i hvert fald ikke. Og det er jo så fordelt rundt omkring, hvor det nu er havnet. Men alene, som jeg siger, at indrette sådan et, var jo en meget, meget stor opgave. Samtidig med, at det ikke var velholdt. Hverken velholdt ude, eller inde, eller have, er noget som helst. Når jeg tænker tilbage på det, så beundrer jeg min mor, at hun havde mod og kræfter til at gå ind i den opgave. Det var virkelig en opgave, der kostede slid. Men hun fik jo så glæden af at se, at det voksede. Og jeg har jo så senere kommet ind i billedet og har været lige så glad for det. Når man kan lide stedet og lide sit arbejde, jamen så gør man også noget ved det. Og så bærer det for det meste frugt. Det er jo blevet sådan nu, at Larserne, det er jo faktisk mit barndomshjem. Jeg kan ikke huske andet end her for Grimmerhus. Og jeg har gjort det at fortsat det at føre Grimmerhus i den ånd, som jeg synes, det bør føres i. Og det mener jeg, at man bør værne om de ting, man fra gammel tid har skabt. Og det er en opgave, som jeg synes, at jeg har fulgt op, efter min mor tog den opgave op. Nu skal vi selvfølgelig også huske at komme tilbage i den tid, som ikke er heller så spændende for Grimmerhus. Og det var den tid, hvor tyskerne var her. Men vi kan jo ikke forbigå de år, inden vi gerne vil eller ej. For i 1943, alle ved jo, at tyskerne kom i 1940, den 1. april, men vi slap heldigvis fri fra indkvartering på Grimmerhus i de første åringer, takket være vores daværende borgmester Christian Hansen, som gjorde alt muligt for, ikke at Grimmerhus skulle overtages af tyskerne på det tidspunkt. De fik andre steder at bo her i byen, blandt andet skoler og hvor der nu kunne være. Men i 1943 kommer kommandanten og forlanger Grimmerhus som kommandantbolig. Og mor får besked på, at nu kunne de altså ikke undslå sig mere fra kommunens side, at nu måtte de have det til indkvartering for kommandanten. Og det var en slem tid, at man skulle væk her fra Grimmerhus. For det var ligesom, at hele det arbejde, der var lagt, det var pludselig slået i stykker. Og mor bor her til 1944, men fik lov til at have nogle værelser. Men i 1944 får hun besked af kommandanten, den daværende kommandant, der var på det tidspunkt, at hun skulle ud i løbet af 3 dage. Tænk på, det vil sige at skulle ud 3 dage. Men det lykkedes at få meget af tingene med herfra, for mor måtte tage sine private ting med, og så er det klart, at så har man jo meget privat på sådan en måde. Og hvis ikke vi har fået de ting med ud, så har vi overhovedet ikke kunne begynde på Grimmerhus igen efter krigen. Men ingen vidste jo heller, om vi kom tilbage. Vi kunne jo godt risikere, at bygningerne var blevet saboteret eller bombet, eller hvad der ellers var sket.
Så det var jo med spænding, at man så, hvor længe krigen den på det tidspunkt skulle vare. Men der var mange i Middelfart, der hjalp på det tidspunkt. Og de tilbød mange steder, hvor vi kunne få opmagasineret vores ting. Og vi havde ikke mindre end 13 steder i Middelfart, hvor indbo blev opmagasineret. Det, som tyskerne ikke skulle overtage. Vi fik så en lille lejlighed i Middelfart, og der boede vi, indtil krigen var over. Men så havde vi jo også englænderne, og da tyskerne kom herfra, så overtog englænderne, der så kom der en bolig. Og man kan jo sige sig selv, at da de flyttede herfra, så Grimmerhus ikke godt ud igen. Men mor sagde, også på det tidspunkt, hvor jeg så var kommet hjem, vi går i gang igen. Og i kraft af, at vi havde vores indbo, så kunne vi jo så flytte tilbage på Grimmerhus og møblere det. Og åbner til pinse 46, efter det var istandsat. Men to gange først at skal begynde på Grimmerhus i 1925 og begynde igen i 1946. Jeg tror ikke, der er ret mange mennesker, der tænker sig, hvilket arbejde, der lå i det. Da jeg blev 50 år, synes jeg, at der skulle udgives et lille skrift om Grimmerhusets historie. Det havde det ikke været. Og jeg hører til dem, der siger, at man skal bevare mange ting for efterslægten, og det er jo rart, at man kan lave noget, så folk kan se historien bag sådan en bygning som Grimmerhus. På det tidspunkt havde vi en viceborgmester, der hed Åge Petersen i Middelfart, som også interesserede sig meget for Middelfarts historie, for Middelfarts gamle bygninger. Han lagde et kolossalt arbejde i det, og vi kan takke Åge Petersen for, at han har skrevet mange ting, som folk er glade for også i dag. Han hørte, at jeg gerne ville udgive den lille skrift. Det skulle faktisk være en lille mindeskrift fra min mors. Og så siger han, må jeg få lov at lave det lille skrift? Så sagde han, der er slet ikke andre, der skal lave det end dig. Du må gerne gå i gang, og så lave skriftet om Grimmerhusets historie, fra det blev bygget, og så op til nu. Og det har han gjort. Og jeg synes, det blev et lille pænt skrift, som siger det hele om Grimmerhusets historie. Og i det lille skrift er der blandt andet tre, synes jeg, meget smukke vers, han har fundet frem. Og det vil jeg meget gerne læse, for jeg synes, det siger næsten alt om stedet her. Smukt i lag af dunkle bøgeskove ligger Grimmerhus et navn. På en villa tæt ved bæltes våge, smilende den solen tager i favn. Hør fra staden kirkeklokken ringer, menigheden alt til aftensang. Østenvindens lette luftning bringer klokkens toner over grønne vang. Rundt om denne skønne villa slynger sig en have smukt på danskes vis. Over alt naturen her for yngre stempler yppigt dette paradis. Tætte rosenbuske hegne smukt om det skønne maleriske hus. Brede ud en aromatisk duft, rosenblade dække gangens grus. Hvor mangt et sådan yndigt paradis findes vel i Danmarks sommerhave, tvinger mennesket til lov og pris mod den Gud, som gav os denne gave. Sander digterens de skønne ord om den hav omkranste danske ø, som med stolthed høres kan i nord. Her er smukt at leve, tungt at dø. Digtet er Ferdinand Sneedorff Christensen.